Prøv at høre, velkommen til Epræ. Vi er simpelthen mega taknemmelige for, at der er så mange af jer, der har lyst til at bruge jeres aften sammen med os. Vi forsøger knivskarpt, og der kan jeg tale for mig selv, jeg er meget punktlig. Vi forsøger knivskarpt at gøre det på en time, men vi har simpelthen pakket det her program med så mange fede ting til jer, så I bliver ordentligt klædt på i forhold til Epræ, i forhold til det her fuldstændig simple system, både hvordan I anvender det i salongen, selvfølgelig også hvordan I anvender det derhjemme. Men I skal simpelthen have så mange tips og tricks med, så I kan bruge det fra i morgen af, hvis det er det, I har lyst til. Yes. Og skal vi starte med lige at præsentere os, Marianne? Det synes jeg da, vi skal. Ja. Men skal jeg starte med mig? Ja, gør det. Fordi nu er du jo... Du skal jo snakke lidt mere end mig her. Jeg skal snakke lidt mere. Hvis jeg kan give det videre. Det er jo sådan lidt en opgave for mig. Men nej, det er fantastisk, at vi er to til at præsentere det her. Og mit navn, det er Marianne Henriksen. Og jeg arbejder hos Pack Nordic, som jo er forhandler af det her unikke produkt Epræ. Og min rolle hos Pack Nordic, den er heldigvis rigtig bred, og jeg elsker mit job i det her arbejde. Og Epræ er jo en af de ting, jeg har fået lov virkelig at nørde med, helt inden det kom ud til jer i salongerne. Og udover at jeg er på det tekniske i firmaet, det vil sige tester, afprøver, blandinger og alt inden for både farve, produktverden og så videre, så får jeg også lov at komme ud og lave en rigtig masse education og møder mange af jer ude i salongerne. Så jeg vil jo sige, at det er et drømmejob at have, og jeg kender allerede rigtig mange af jer og vil elske at komme ud og møde endnu flere. Oh my god, sikkert en præsentation. Yes. Man kan i hvert fald mærke, at du brænder for det, du laver, det er helt sikkert. Jeg hedder Christina Nanne, og jeg arbejder jo til daglig som frisør. Jeg er selvstændig også, som mange af jer. Derudover så har jeg jo været rigtig meget i, jeg skulle lige til at sige underholdningsbranchen, i hårbranchen i mange år, også som underviser. Jeg brænder jo mega meget for et sundt, stærkt, smukt hår, og derfor så stillede jeg mig selvfølgelig mega nysgerrigt, da Epræ det ligesom rullede ud over Danmark. Ja. Fordi at er der noget, jeg elsker, så er det jo denne her bone building teknologi. Og da jeg så først blev sat i kontakt med Eric Presley, som jo er skaberen af Epræ, og fik lov til at plukke hans hjerne, så blev det lige pludselig klart for mig, hvad retning jeg skulle i, fordi jeg synes, det er så fedt at være med på den her innovative bølge af resultater, som vi kan klare i et forsimplet step med effektive resultater, og det er blandt andet også derfor, jeg sidder her i dag, fordi at udover at jeg så står i salongen, der arbejder jeg faktisk også sideløbende sammen med Pack Nordic. Så jeg er blevet en lille del af familien, både som SoMe manager, men også som lidt educator ved siden af, og det gjorde jo selvfølgelig også, at jeg har haft mulighed for at dykke ned i Epræ endnu mere. Jeg skal lige se, hvad klokken er, fordi vi får faktisk lidt en gæst i dag, fordi det skal jo selvfølgelig handle om Epræ. Og til det, der vil jeg rigtig gerne lige gå ind og dele et lille slideshow med jer, sådan så I kan se lidt, hvad det er, vi taler om. Det kommer lige der. Jamen, det kommer lidt an på hans skyld. Kan du se ham der? Jeg har set det. Nå. Vi sidder lige og visker her. Det er jo ikke sådan, når man lige har en lille gæst. Vi har faktisk en gæst. Ja. Vi ser, om jeg kan pinde ham. Sådan. Eric, I'm not sure if you can hear us. I can. Hello. Hi. So now I will give the word to Eric. Eric is the founder of Epræ. So welcome and thank you so much. Hi. Joining. Thank you. Thank you for having me. It's a pleasure to be here in your master class to say hello. I'll just give you a brief, where the history of this brand started. I had retired from hair care from my previous brand and was unsure what I wanted to do next. And then COVID hit and I had a lot of time to think. I was hoping to travel and I thought of this new chemistry that I hadn't thought of before. So I wanted to start exploring it and seeing what I could do. And I found better results than I had seen in hair. And then I took my time because I had time on my hand at this point. And I decided if I'm going to go back into the space,
I have to work on making it better in every way than all of the competitors. And, some of that was just making it more beautiful because it's got to sit in beautiful salons. So it needs to be beautiful. It needs to be easier to use. It needs to be more reliable. As you'll hear, it's acid-free. That's how we get reliability. So you don't have to worry about bumping developer or adding too much formula. And it needs to be, better performing. And so we're water-free. So that allows us to use our active molecules, which are liquid, as the solvent. So that's how we get better performance in just the one step. So there's no additional steps. And then we wanted, ease of use for the consumer. So it can be used as a pre-shower cleanse or as a leave-in, depending, curly hair types, porous hair types can enjoy using it as a leave-in. Yeah. Thank you. And thank you so much, Eric. We are already loving your product. And for tonight, we're actually 100 hairdressers collected to this masterclass. So thank you so much for your time. And for 100 people here. I see like 20. Yeah, we have. Yeah. Some of them are like looking now, and some of them are looking afterwards. So we are recording everything, but 100 is applied for this masterclass. Yeah. Okay, great. Thank you so much for your time and your words. Great, thank you. Thank you. Bye. Enjoy, everyone. Thank you. Nå, det skal selvfølgelig foregå på dansk, men Eric Presley, som simpelthen har skabt Epres, han havde lyst til at tjekke ind med os, og det er jo noget af det unikke, som jeg synes er så fedt, når vi snakker den her gennemsigtighed, vi snakker om at ændre hårplejebranchen i forhold til at gøre en forskel, og når Eric Presley har lyst og initiativ til at sige, prøv at høre, for mig er det super vigtigt at tage ud til salonerne, tage ud til leverandørerne, tage ud og undervise underviserne, sådan så Epres kommer rigtigt ud, at han på den måde brænder så meget for det, han har skabt. Der var jeg bare solgt, altså det var for mig det vildeste møde. Og jeg synes, det er så fedt, at han har lyst til at hoppe på skærmen sammen med os her, men han skal selvfølgelig præsenteres ordentligt. Ja. Så derfor, nu hopper vi direkte til slidesene, så vi får alt på dansk, så alle kan være med. Så nu går jeg simpelthen lige ind og deler skærmen. Så. Sådan der. Den der. Yes. Godt. Jeg skal lige se her. Sådan der. Ja. Godt. Skal vi lige have en, der lige markerer, at de kan se vores slide? Ja, det kunne jeg nemlig godt tænke mig. Er der en, der lige kan skrive i chatten, at I kan se sliden, bare lige så jeg er sikker på, at alt er okay. Ja, yes, godt. Tak Jeanette. Perfekt. Tak. Super duper. Tak for det. Nå, først og fremmest, så skal vi selvfølgelig lige præsentere, at Epres jo bliver forhandlet hos Pack Nordic. Præcis. Very, very important. Ja da. Er vi det? Jamen, altså, Nå, om vi kan ses. Nu skal vi se her. Det kan da godt være. Kan I stadigvæk se os? Det er fordi, vi er nemlig forsvundet lidt. Er det kun skærmen, I kan se, eller er det også os? Kan I skrive det lige i chatten? Nu bliver der skrevet lidt her. Yes, både skærm og jeg. Fantastisk, tak. Det er simpelthen, vi kan bare ikke lige se os selv, og det er også helt okay. Det er faktisk helt okay. Ja. Men godt, tak. Super, godt. Vi springer på. Ja, godt. I forhold til Epres, der vil jeg bare lige skynde mig at gå ind og sige, gå ind på de sociale medier og følg Epres på epresbeauty.dk, det er den danske udgave. Så har vi selvfølgelig Pack Nordic, og så har vi Epres Beauty, som er den internationale. Det er altså her, I kan få en masse inspiration, en masse fede videoklips, reels, tekster, fotos osv. Jeg kommer også til at dele rigtig meget omkring brugen i salonen og brugen derhjemme, tips og tricks. Så gå derind og få en masse inspiration. Bestemt. Check. Rigtig brugbart materiale til os at komme videre ud i vores forretninger med. Lige præcis. Ja. Nå, så skal vi altså have præsenteret Eric Presley ordentligt. Fordi
Erik er jo faktisk videnskabsmanden, som er ved til at revolutionere hårplejebranchen for lige knap 10 år siden. Så han var altså med til at skabe den her bone building teknologi. Og det var blandt andet også derfor, jeg blev så nysgerrig, fordi jeg elsker jo simpelthen denne her videnskabsmæssige innovation inden for hårpleje, og det her med, at vi kan gå ind og skabe de her kæmpe store makeovers, og det har Erik altså gjort endnu mere simpelt, endnu mere effektivt, og i et simpelt step med Ipræ. Og er der noget, som vi elsker ude i salonerne, så er det jo at spare lidt tid og være effektiv, men samtidig med at levere de her resultater, og det er altså det, som Ipræ kan. Præcis. Yes. Så Ipræ i sin simpleste forstand går altså ind og relinker og gendanner svovlbror. Og det gør han altså på ny vis med et flydende molekyle. Et flydende molekyle bliver altså ved med at bevæge sig inde i håret, selvom håret er tørt. Så det betyder altså både, at optagelsen kan ske på det tørre beskidte hår, men det betyder også, at selvom håret er tørt, så bliver den ved med at relinke og genopbygge, indtil vi vasker håret igen. Så det betyder altså, at jo længere Ipræ sidder på håret, jo længere og jo større får vi altså vores makeovers. I forhold til Erik og denne her fantastiske opfindelse, der startede Erik faktisk med at opfinde Ipræ for lige knap 3 år siden. Og i Danmark, der launchede han faktisk tilbage sammen med jer i marts, så Danmark var altså det første land, hvor Ipræ simpelthen blev rullet ud. Og jeg synes, det er så fedt, at Erik selv møder op for at undervise og educate både frisørerne, salonerne, leverandørerne, underviserne osv., at han brænder så meget for, at den rigtige videnskab skal ud. Og det gjorde han blandt andet ved at bosætte sig de 2 første måneder i London, sådan så han kunne rejse rundt og besøge helt personligt alle de forskellige leverandører og alle de forskellige. Ja, fantastisk. Og i dag der har han jo ringet ind til os fra USA, så jeg synes jo, hvor er det fedt at have en kemiker in-house, så tæt på, og det betyder faktisk også, at hvis I står med udfordringer derude, så kan I ringe ind til os, og så har vi mulighed for helt personligt at tage et FaceTime-opkald med ham, og få de her besvarelser. Så det er ikke en stor vidensbank af noget, det er simpelthen direkte til ham, der har været inde og skabe Ipræ. Direkte til kilden. I love it. Yes. I love it. Ja. Nå. Så helt kort. Hvad er Ipræ? Så den her banebrydende formel, den går altså ind og sikrer denne her dybe reparation inde i håret. Og det er altså et simpelt step, hvor vi får det her sunde, stærke og smukke hår, og det er altså mærkbare resultater, som vi både kan se og vi kan mærke på håret. Og det var faktisk det, jeg synes, der var allervildest. Det er ikke en genopbygning, der sker langsomt, det er lige på hårdt. Ja. Vi får resultatet fra første påføring, og så går det kun deroppe af. Ja. Og grunden til, at vi skal bruge Ipræ i håret, er jo fordi, at når vi går ind og påvirker med kemi, eller varme- og miljøpåvirkning, så er det jo, at vi bryder de her svovlbroer i håret. Og det er jo vigtigt, når vi ønsker et langt, sundt og stærkt hår, eller vi ønsker at blive ved med at lave de her makeovers i salonen, så er det, at vi skal have genopbygget svovlbroerne. Fordi når svovlbroerne på sigt går ind og bliver brudte, så er det, at vi får de her spaltede spidser og det her skrøbelige hår, som vi bliver nødt til at klippe af. Yes. Så når vi har været inde og påføre Ipræ, enten i vores kemi eller i vores hjemmeplejebehandling, så er det, håret vil føles sundere, stærkere, mere smidigt. Krøllerne bliver mere bouncy, vi får samlede og separerede krøller. Håret bliver meget mere glansfuldt og plumpet. Altså det her, for mig der føles det som om, der ligesom er kommet i et hylster. Ikke som om vi har coatet hårstrået, men som om, at hylstret ligesom er blevet fyldt ud indenfra. Så alt det, der ligesom har været skadet, det har vi fået fyldt op. Så det er lidt som at bygge muskler. Det der vi altid har lært, det der med, at vi har de her skællag. Ja. Så vi får ligesom fyldt grænkoglen ud. Lige præcis. Så man virkelig mærker, det her hår er sundere og stærkere. Ja. Og det er jo både inde i cortex, men det er jo faktisk også i og på skællaget. Så det er jo hele vejen rundt. Ja. Og det, der er unikt med Ipræ, det er jo, udover at den er vegansk, så er den syrefri. Og det betyder altså, at den går ikke ind og sænker pH-værdien, når vi tilsætter den vores kemi, så den kan arbejde med alle brands. Derudover så er den quad-fri og cruelty-fri. Så denne her silikonefri formel, den består altså af 4 veganske og bionedbrydelige ingredienser. Så Erik har altså også været inde og tænkt bæredygtighed i forhold til fremstillingen både af molekylet, men også produkterne og helheden. Og det kommer vi selvfølgelig nærmere ind på. Men jeg synes, det der sådan gjorde
den største forskel for mig, det er, at fordi at molekylet er flydende, at det bliver ved med at bevæge sig inde i håret, selvom håret er tørt. Så vi sikrer en super, super lang genopbygning. Og det er jo også det, at mange allerede har oplevet, at der er jo resultat allerede ved første gang. Lige præcis. Nu kommer der lige en lille video til jer. Jeg lige se, om jeg kan trykke start her. Sådan. Yes, det var simpelthen lige en lille video omkring, hvordan man anvender det. Og der er lige en, der har lidt lyd på. Hvis du vil være med, så hop på skærmen, og ellers så må du gerne lige mute, sådan så vi lige beholder lyden over hos os. For at forstå vigtigheden af EPRE, så er det super, super vigtigt, at vi går ind og snakker svovlbror. Fordi svovlbror findes overalt inde i vores hår. Og det er altså både alleryderst for skellaget, men også helt ind i cortex. Og inde i hårets struktur, ud over de her proteinkæder, det ligner jo sådan nogle lange spaghettier, når vi zoomer ind. Hvis vi strækker dem ud, så ligner det, at vi har en masse stiger, der bliver ved med at fortsætte derudad i alt evighed. De her stiger, de bliver holdt sammen af en masse trin. Og trinene, de består af 3 ting. De består af brint, de består af saltbindinger, og så består de af svovlbror. Og brint og saltbindinger, de bliver altså brudt på daglig basis ved vand og varme, og ved pH, som går op og ned. Svovlbindingerne, eller svovlbrorerne, det er fuldstændig det samme, uanset om Marianne siger svovlbindinger, jeg siger svovlbror. Same shit, potato. Ja, så er det slået fast. Så er det slået fast. Ja. Svovlbrorerne er det, vi fokuserer på, fordi svovlbrorerne bliver brudt under kemi, men bliver selvfølgelig også brudt under dagligdags slitage, som sker med miljøpåvirkning, med varmepåvirkning osv. De her svovlbror, når trinene på stigen, de begynder at blive ødelagte, så er det, at håret det stille og roligt går i opløsning. Fordi når trinene på stigen, når de forsvinder, så bliver stigen mere skrøbelig, og så er det på sigt, at den simpelthen mister forbindelsen, og så er det, vi får det her elastikhår, eller de spaltede spidser, det tørre hår osv. Så derfor er det så vigtigt, at vi får gendannet, altså relinket de her svovlbror, for at kunne blive ved med at skabe de her farvemakeovers i salonen. Når vi har et hår, der er tørt og krøllet, frizzy og så videre, skadet, så er det, at vi genopbygger håret med de her svovlbror. Så EPRE indeholder ikke protein, EPRE indeholder svovlbror. Så det er altså trin på stigen. Yes. Har du noget at tilføje? Jamen, jeg er jo fuldstændig enig, og jeg synes, den der beskrivelse der, som du giver, det kan godt være, at vi frisører nogle gange synes, at kan den lyde lidt for nørdet, og bliver den så lidt for teknisk. Men netop det der med billedsprog, det tror jeg rigtig mange af vores kunder, også for at de forstår, hvad det her kan, kontra rigtig mange andre ting, som kurer og så videre, så kan det her bare noget unikt, og det her, det kan virkelig gå i dybden af håret. Men det kan både arbejde inde i håret og udvendigt på håret. Ja. Så nogle gange også forklare de her lidt stiger for kunden, og hvad der egentlig foregår inde i håret, uden at gøre det sådan fuldstændig hårets biologi og miljø fra skolen af. Men det tror jeg, man vinder rigtig meget på, for kunderne vil gerne have forståelsen af, hvad der egentlig sker, og hvorfor det her er ekstraordinært, når man gerne vil udsætte håret for de her kemiske makeovers, blegninger, farvninger og så videre. Det kommer vi også tilbage til. Og det kommer vi meget mere ind på. Så derfor så forklar endelig om det her også til jeres kunder i et sprog, de forstår. Ja. Og da jeg havde Erik one-on-one på ene hånd, der spurgte jeg faktisk Erik til, nu hvor at EPRE kun består af de her 4 ingredienser, hvor er så noget fugt, noget pleje, alle de her lækre ting, som vi jo også ved, vi mangler i håret. Hvor til hans svar faktisk er, at når du går ind og fuldstændig genopbygger et hårstrå, når du går ind og relinker alle de her svovlbror, med så maksimal en effekt, så vil håret fra sin naturlige side af
går ind og gendanne denne her naturlige glans, naturlige blødhed. Så derfor så har han ikke tilsat ekstra fugt, ekstra pleje og så videre, for det er simpelthen ikke nødvendigt. Fordi han er videnskabsmand, han arbejder jo også med kræft, og alt muligt andet meget livsændrende. Livreddende medicin også. Ja. Så for ham, der var det vigtigt at sige, at når jeg går ind og skaber et molekyle, som er så effektivt, så behøver jeg ikke at tilsætte andre ting, fordi når håret er fuldstændig gendannet, så sker det af sig selv. Og det synes jeg faktisk var så fint, fordi jeg er jo vant til i salonen også at sælge mine kunder, ud over svovlbroer på flaske, så er jeg også vant til at sælge mine kunder enten en fugtkur, eller en proteinkur, eller nogle forskellige ting, fordi jeg vil gerne have, at de dækker det hele. Men der synes jeg, det er fedt, at fordi Epres er så intensiv, og så reparerende, og så dybdegående, at den faktisk går ind og gendanner alt det her, så håret selv ligesom har mulighed for at holde fugten inde i håret og så videre. Når det så er sagt, så indeholder Epres stadigvæk ikke protein, så derfor så er det absolut også en mulighed at gå ind og sige, okay, jeg tilfører noget protein, og det kommer vi også ind på senere, hvordan man kan gøre. Yes. Præcis. Nå, så når vi har brugt Epres, når hårets, de her ødelagte svovlbroer, de er gået ind og blevet gendannet, så vil man simpelthen opleve både mærkbare og synlige resultater. Og det er simpelthen fordi, at strukturen den er blevet styrket, så I får både et blødt, et blankt, et smidigt, et sundt og et plumpet. Altså når jeg siger plumpet, så er det det her stærke hårstrå, hvor man sådan ligesom kan mærke, lidt ligesom hvis du får en primer på huden. Det hele, det føles sådan perfektet. Man har ikke alle de her ruflede overflader. Det hele, det er bare lækkert. Og det er simpelthen det, som Epres efterlader. Og det synes jeg faktisk er ret vildt. Det betyder altså, at yderst der er skællaget lukket, så det vil sige, at hårstrået bliver altså bedre i stand til at holde fugten inde i håret. Og det betyder selvfølgelig, at når vi holder fugten inde i håret, så får vi bouncy, lækre, glade krøller. Vi får glans, vi får denne her smidighed og blødhed, og vi får altså meget mindre frizz, spaltede spidser. Og derfor så giver det bare den her lækkerhed. Og jeg glæder mig til at høre, når I har prøvet det. Jeg var selv ret imponeret, da Morten havde været forbi mig og fik mig til at teste. Så for mig giver det super god mening, at i et simpelt step, der kan jeg simpelthen skabe de her makeover, så jeg sparer noget tid. Og det glæder jeg mig også rigtig meget til at fortælle noget mere om. Så i kemien, Epres kan altså anvendes i alle former for kemi. Fordi det er en syrefri formel, så sænker den ikke pH-værdien. Det betyder altså, at når I mixer den ned i jeres blegning, ned i jeres farve, ned i jeres gloss, så går den ikke ind og påvirker kemien. Det er stadigvæk sådan, at kemien får lov at arbejde først. Når kemien er færdig med at arbejde, så går Epres ind og relinker svovlbroerne. Og Marianne, hun har simpelthen lige taget noget blegning. Til 30 gram blegning, der tilsætter vi 2 pump Epres. Og så rører vi rundt. Der er selvfølgelig også bejse i. Bejsen kommer ud over grammene. Så det vil sige, når vi siger 30 gram farve, 30 gram lysning, 30 gram gloss, 30 gram whatever, så tilsætter I 2 pump Epres. Så rører I rundt, og det er super vigtigt, at I mixer det hele rundt, sådan så Epres på den måde bliver fordelt og mixet med kemien. Ja. Yes. Den virker i det her enkelte step, så der er altså ikke noget step 2 henne ved vasken. Yes. Så er spørgsmålet selvfølgelig, hvad så? Nu har jeg lavet reflekspakker. Ja. Så hvad så med alt det hår, som ikke får Epres? Der kan I enten gå ind, inden I laver jeres reflekspakker, og så kan I blande det her home kit, som vi faktisk også, jeg anvender det faktisk rigtig meget i salonen. Skal vi lige vise, hvordan det blandes? Ja, det kan vi. Selve home kittet kommer i sådan en æske her, hvor man trækker æsken ud, og så er der en vandforstøver, og så er der altså 2 ampuller i sådan en lille æske. Jamen. Der putter man altså en ampul i, bum, og så fylder man simpelthen op, der er sådan en lille streg her på flasken, der fylder man op med vand. Tjek til den. Yes. Lidt mere. Yes. Så sætter I simpelthen bare låget tilbage, ryster, og så får vi den fineste vandforstøver. Skal vi? Ja, ligesom du kan få den i gang. Yes.
Den har sådan en super, super lækker, let vandforstøver. Grunden til, at han kan lave den på en vandforstøver, er selvfølgelig, fordi den er syrefri. Så den går altså ikke ind og påvirker luftvejen eller noget som helst. Så hvis jeg for eksempel laver reflekser i salonen, og jeg egentlig godt vil have épres i hele håret, men jeg vil ikke bruge tiden over ved vasken, så kan jeg enten vælge at gøre det, at jeg sprayer mit hår ganske let med épres gennem det hele, går over og blander min blegning, for når jeg kommer tilbage til kunden, så er épres faktisk tørret ind i håret. Så har jeg selvfølgelig épres i min blegning og kører på. Ja. Det kunne være den ene mulighed. En anden mulighed kunne være, at jeg har lagt en masse reflekspakker i Mariannes hår. Alt det, der hænger ud, som ikke har fået farve, det står jeg simpelthen bare og fyrer épres på. På den måde, så får den altså indvirkningstiden der. Det er 2 muligheder. Den tredje mulighed, og den, som jeg absolut elsker allermest, det er, at størstedelen af os frisører i dag, vi står jo og glosser. Og er der noget, som er lækkert for et hårstrå, når det er åbent, så er det jo at blive plumpet og shined og smurt og blive gjort lækkert, blødt med en gloss. Når vi så går ind med vores gloss, så tager vi selvfølgelig 2 pump épres til 30 gram glossfarve, blander sammen med vores bejse. Når vi så putter glossen på, fordi det jo netop er pigmenter, så går vi ind og får fuld genopbygning med épres sammen med vores gloss. Så det er altså en treatment og en gloss i en og samme behandling. Ja. I love it. Ja. Men jo fedt, at der er alle de her muligheder, også alt efter tid og hvad kunden ønsker. Og så igen, vi aldrig skal sætte mere tid af i salonen, selvom vi vil tilføje épres. Lige præcis. Ja. En anden ting, igen ved fordelen fordi vi er syrefri, vi ikke påvirker pH-værdien, det betyder også, at épres kan tilsættes alle farvesystemer. Så hvis I nu står med andre plekser i salonen og tænker, jamen prøv at høre, jeg behøver slet ikke épres, fordi jeg har en pleks i min farve, så er det sådan, at det er fuldstændig lidt ligesom hvis jeg spiser bananer eller grøntsager på daglig basis, der får jeg jo et naturligt indhold af vitaminer og mineraler. Men hvis jeg gerne vil tage min daglige vitaminpille, eller jeg gerne vil opgradere med lidt kollagen, fordi jeg har brug for et ekstra boost til huden, for at tænke lidt anti-age, eller jeg har brug for lidt ekstra energi, eller hvad man kunne have mulighed for at oppe med, booste med. Det er sådan, I skal se jeres épres. Så selvom der er en pleks i, så får I altså på ingen måde den samme genopbygning, som I får ved at tilsætte épres i jeres farve. Så har I en blegning, eller har I en farve, der allerede indeholder en pleks, så tænk på épres som jeres ekstra booster. Og i og med, at 2 pump, det koster, hvad var det, vi regnede ud? 10-12 kroner. 10-12 kroner, yes. Ja. Så er det ikke fordi, at I behøver at stige jeres farvepriser vanvittigt meget, fordi I har ikke noget step 2 hen ved vasken, så det tager jer ikke længere tid at komme de her 2 pump i. Så har I selvfølgelig en lille smule forbrug her. Lad os sige samlet set, så koster det 15 kroner at bruge. Så har vi i hvert fald gået med livrem og seler. Ja. Men på den måde, så har I ikke en kæmpe stigning på jeres priser. Hvis I i forvejen har steget jeres priser for at komme ekstra pleks i, så har I bare en højere indtjening ved at bruge épres. What's not to like? Præcis. Ja. Yes. Godt. Skal vi lige se, om der er kommet noget i chatten? Ja. Om det er noget... Vi tjekker lige chatten her. Iben spørger, hvis man sprayer hele håret ind inden lysning, skal man så have det i farven? Ja, det skal man helt sikkert. Fordi når vi går ind og sprayer hele håret, det er ikke sådan, at håret skal være gennemfugtet. Det er mere som en pre-starter, inden at du kommer din blegning på. Når vi går ind og kommer den professionelle del ned i vores blegning, så er den selvfølgelig mere intensiv, end sprayen er på håret. Så derfor vil jeg sige, altid épres ned i jeres blegning, fordi at den går ind og arbejder direkte på de svovlbroer, som jo vi går ind og ødelægger, når vi påfører kemin. Så altid épres ned i farve, uanset hvad. Yes. Men super godt spørgsmål. Godt spørgsmål, virkelig. så vi slår det fast. Yes, godt. Ja. Så er vi kommet til permanent og épres. Ja. Og det, som jeg synes er super fedt, det er jo, at når vi går ind og laver en total genopbygning af håret, så får vi de her bouncy, lækre, glansfulde krøller. Og det kan vi altså også få med épres. Så måden, man anvender épres, og det er selvfølgelig den professionelle del. I kan faktisk også anvende den anden spraydelen. Den kalder jeg hjemmekittet. Så det er bare lige for at differentiere dem. Yes. Så måden, I laver en permanent behandling på, det er, I vasker selvfølgelig håret, som I plejer. Så går I ind og sprayer épres på inden oprulning. Og det skal bare være ganske lidt over det hele. Det er ikke noget, I behøver at gøre. Det kan være som en ekstra add-on. Ja. Og specielt jo også det hår, som man godt ved, man går
man godt ved, der har en lille smule udfordringer allerede på forhånd. Ja, det hår, der i forvejen er bleget lysende, tidligere krøllet osv., der vil det være fint lige at preppe med et præ først. Så laver man sin permanent som normalt, og så når man står og skal til at neutralisere, der tilsætter man til 30 gram ren neutraliseringsvæske, der tilsætter man 1-2 pump Epres direkte ned i neutraliseringsvæsken, ryster sammen og påfører. Det kræver ikke længere tid, ingen ændrede forskellige steps osv. I følger bare protokollen præcis, som I kender det. Ja. Det vi så anbefaler derhjemme, det er, at kunden selvfølgelig køber HomeKittet med hjem, og hun så enten restyler sine krøller, så dagen derpå, der er Epres-sprayen, fordi den er så fint vandforstøvende, genial at bruge som restyling på krøllerne. I'm doing it now. Så jeg vil simpelthen, når jeg vågner i morgen, så giver jeg lige en omgang med Epres. Jeg tror også, den gør lidt ved ansigt. Det tænker jeg da. Ja. Det geniale er, fordi den er så fint forstøvende, det er, at jeg kan simpelthen få ekstra liv i krøllerne, men jeg går jo også ind direkte og laver en leave-in genopbygning i håret. Så jeg får jo igen mere bounciness, mere genopbygning, og den holder jo altså ind til næste gang, jeg vasker håret ud. Så det her med at bruge den som en leave-in, man kan også gøre det, når man har vasket håret, hvis ikke man anvender Epres som den klassiske genopbygning derhjemme, den kommer vi tilbage til, så kan man altså også bruge den som en leave-in. Det gør jeg for eksempel, så når jeg har vasket mit hår, kommer ud af bruseren, og gerne vil have noget pleje på, inden jeg kommer mine krølleprodukter på, så bruger jeg faktisk Epres som en leave-in, og så kommer jeg min styling på, fordi på den måde, så har jeg en kur i helt indtil næste gang, jeg vasker mit hår. Og det er bare fordi, jeg er så doven, at jeg får det ikke gjort 10 minutter i min hårvask. Så det er den måde, jeg elsker at bruge Epres på. Og det er jo det, der er så fantastisk. Det, man kan skræddersy det til den tid, man nu har. Ja, og jeg synes faktisk, det er rigtig vigtigt at snakke rutiner med sine kunder. Helt sikkert. Og det kommer vi altså også lige lidt nærmere ind på. Nu er vi stadigvæk i salondelen. Fordi vi har nemlig skabt en reborn treatment med Epres. Så hvis du har lyst til at tilbyde den her luksuriøse genopbyggende treatment hen ved vasken, og lave den her genopbyggende kur, hvor de virkelig får mærkbare resultater in an instant, så har vi simpelthen skabt en treatment til jer. Så I tager jeres vandforstøverflaske og mixer 1/4 Epres, det er altså svarende til 4 pump, cirka 8 gram, til 3/4 vand, det er altså 24 gram vand, det mixer I i sprayflasken, så får I altså en meget, meget stærkere elixir. Fordi når vi går ind og bruger ampullen, så er det altså 1-10. Og det synes jeg er ret væsentligt at vide, fordi at selvfølgelig det vi har i salonen har mange flere muskler, altså mange flere svovlbror, end det vi sælger derhjemme. Og der skal selvfølgelig være forskellen. Fordi det er jo det der med, at hvis vi gerne vil have resultater, så starter vi den i salonen. Man kan også starte den derhjemme, men det er selvfølgelig i salonen, vi leverer de her maksimale resultater. Så måden I laver en reborn treatment på, er simpelthen ved at mixe jeres superpower elixir. I påfører den på det tørre, beskidte hår, og lader den virke i 10 minutter. Mens de 10 minutter, de virker, indvirkningstiden, så går I ind og snakker med jeres kunder om, hvordan får vi skabt denne her Epres-rutine derhjemme. Er du for eksempel typen, der lige løber en tur, og så vasker du håret, jamen så sprayer du Epres i, inden du løber en tur. Er du typen, der vasker hår om morgenen, jamen så sprayer du Epres i, inden du skal sove, og sover med Epres i. Eller er du typen, der altid vasker hår om aftenen, når ungerne er puttet, så sprayer du Epres i, inden du begynder at lave mad. Så begynd at skabe en Epres-rutine for hende, for ellers så køber hun endnu en kur, der bare skal stå derhjemme. Og fordi Epres er skabt så simpelt i et enkelt step, så er det simpelthen bare med at få skabt en idé om, hvordan kan jeg køre den ind i en rutine, som ikke kræver noget ekstra. Ja. Og det er jo netop det der med rutiner, som du siger, er enormt vigtigt, fordi jeg vil sige, det her, hvem vil ikke få det gjort? Hvem kan ikke få det gjort? Hvem kan ikke få det her gjort? Det tager jo reelt ingen tid. Og det er jo det her med, når vi skal skabe de her ekstra treatment-behandlinger, så skal vi jo som ofte ind først og vaske håret. Håndklædet tørre det, have et produkt i 5, 10, 15 minutter, hvad det nu kræver, skyl ud igen og alt det her. Og derfor er det jo fantastisk, at man bare kan sprede det på det gamle, beskidte hår, og lige frisere det igennem. Ja. Og nu har det jo så siddet i håret på kunden i 10 minutter. Ja. Så nu tager vi hende med over til vasken, vasker med shampoo, så går vi ind og påfører en valgfri kur. Så det kunne jo være noget protein, det kunne være noget fugt, det kunne være det, I vurderer, kunden har brug for. Hovedbundsmassage, lækkerhed, skyld af, afslut med conditioner. Sådan en behandling vil jo typisk tage 15-20 minutter at udføre.
Ja. Og det er det. Og det har kostet jer, det er de her cirka 22 kroner, som I har pumpet til jeres flaske, plus det I selvfølgelig bruger på kuren. Så I holder stadigvæk en super høj avance på omsætningen på jeres treatment, og brugen af produktet er virkelig, virkelig lavt. Ja. Forestil jer lige at lave sådan en reborn treatment i forbindelse med altså også bare en klipning. Det her med at lave de her lidt mere luksusklipninger også, hvor man har indregnet en reborn treatment. Ja. Det er jo, fordi det her, det er jo ikke kun i kemi. Altså det er jo en del af vores kunder, men det her er jo for alle. Ja. Det er jo for alle, der udsætter hår for kemi, det er for alle, der udsætter hår for varme, de her miljøpåvirkninger, specielt meget UV. Og som jeg siger, altså da jeg stod i salon, jeg havde virkelig mange kunder, der elskede at spille golf. Og det er altså 4 timer ude, mange gange om ugen, og de går lige ude i de her solstråler. Ja. Så sådan et hår, gråt, trist, mat hår, og selvom et hår ikke har kemi, så er det her for stort set alle kunder. Det er faktisk kun dem, der er skaldet, det ikke er for. Ja, lige præcis. Bare for at sige det som Min far kan ikke bruge det. Nej. Han får måske en blank isse. Ja, men det er til alle hårtyper, og det er jo ikke kun et behandlet hår, fordi et almindeligt, naturligt hår er jo også enten skrøbeligt, eller slidt, eller tørt og så videre, så det er til alle. Og hvis man ikke tænker, jamen, hvis jeg har den her, jeg synes faktisk, det er en rigtig god idé med den her klippebehandling, så kan man jo faktisk også tilbyde en pré, altså spraydelen, og så klippe det. Ja. Så enten så kunne man jo spraye først, lad hende sidde de her 10 minutter, hvor I går ud og blander kaffe, skulle jeg til at sige, laver en kop kaffe, får hende hen til vasken og får hende vasket. Men man kunne også gøre det i omvendt rækkefølge, så hun bliver vasket først, og så sprayer den i som en leave-in spray, så mens I bruger den faktisk som en klippespray, som ikke skal vaskes ud. Fordi på den måde, så kan hun også mærke effekten af den bagefter, så det er også en super fin måde at få introduceret et præ på, hvor man måske sådan tænker, jamen okay, hun får den her første behandling, hvor jeg bruger sprayen gratis, simpelthen for at forklare hende, hvordan kan din hårplejerutine være derhjemme, og hvordan har du den her både synlige og mærkbare resultat, sådan her, fordi det er altså super. Jeg var meget, meget overrasket over, hvor nemt det faktisk var at sælge et præ i salonen. Og en af de ting, som gør den rigtig, rigtig nem, det er faktisk, at det er et salon-only produkt. Så det her, det er ikke noget, I kommer til at finde på webshops. Præcis. Der var jeg solgt. Så det vil sige, at det her, det er noget, vi unikt kan tilbyde vores kunder. Det synes jeg er fedt. De får forklaringen hos os, de får hårplejerutinen hos os, og så køber de det hos os. Ja. Jeg tjekker lige chatten. Der er en, der spørger, Elisa, kan det erstatte en standalone treatment? Og jeg går lige en op her. Bum, bum, bum. Heidi, du skriver, skal der kur i efter standalone, eller kan man gøre det med shampoo og balsam efter de 10 minutter? Du kan sagtens bare gøre det med shampoo og balsam. Denne her spray er jo beregnet til, at man sprayer den på håret, vasker med shampoo og balsam. Så den sidder på i 10 minutter, og så vasker I den ud med shampoo og balsam. That's it. Vi har bare skabt vores reborn treatment, hvis man gerne vil tilbyde den her luksuskurbehandling, hvor kunden får den her hovedbundsmassage og får følelsen af en kur i, så har I den ekstra mulighed. Og der spørger Elisa, kan den erstatte Olaplex standalone behandling? Den her går jo ind fuldstændig og bygger svovlbror, og ved at du laver en reborn treatment, så kan du også netop derfor komme ind og komme en valgfri kur på, og der synes jeg, det kunne være fedt at komme noget protein på, fordi vi har svovlbrorene her, som på den måde går ind og bygger alt det, vi skal, og så har vi proteinen bagefter. Yes. Men også bare lige for lige at slå fast i forhold til spørgsmålet inden, at den her reborn treatment, den kan man skræddersy, som vi beskriver den her, men man kan også sagtens lave den mere koncentrerede formel med de her 4 pump af salonproduktet og de 24 gram vand, og lade den sidde i 10 minutter, og stadigvæk kun med shampoo og conditioner bagefter, så man kan godt springe kursteppet over, og få den stadigvæk mere intensiv, end det HomeKittet sælges hjem til. Ikke? Absolut, ja. Så det der er egentlig igen, det er kun jeres tid og fantasi næsten, der sætter grænsen der, og lige behovet præcis for kunden. Ja. Og så spørger Kaja her, i stedet for at komme den i vand, altså i stedet for at komme i præ i vores vandforstøver, kan man eventuelt blande den i en kur, for at få en konsistens, altså tænker som salonkur. Ja, i teorien kan man godt, og jeg gør det også i salonen. Når det så er sagt, så skal vi kende reglerne først, før vi må bryde dem. Og jeg er virkelig en, der bryder reglerne lidt, så Marianne er også med i aften for lige at holde mig i ørerne.
Så derfor det vi anbefaler, og grunden til vi anbefaler, at Epres blandes med vand, det er for optagelsen i håret. Så det er simpelthen for at få den rette mængde og få den rette optagelse i håret, at vi blander den med vand, sprayer den på, og så går ind og kommer en kur ovenpå. Så jeg kan sagtens følge tankegangen, for jeg gør nøjagtigt det samme selv. Men jeg synes altså, optagelsen den bliver altså bedre ved, at vi lige får den fordelt med vand. Og det går ultra hurtigt. Så det er virkelig ikke noget, der tager lang tid. Yes. Meget, meget godt spørgsmål. Ja, lige præcis. Gode spørgsmål. Katrine, jeg har hørt en, der synes, at afblandingen bliver lidt tynd, når der er Epres i og kræver længere indvirkningstid. Jeg har ikke selv arbejdet med det endnu. Hvad er jeres erfaring? Jeg vil bare sige, at min afblanding bliver på ingen måde tynd. Nu kan I lige se den her igen. Jeg har ikke oplevet, at Epres fortynder, specielt fordi det er 2 pump til 30 gram blegning. Og man kan jo sagtens tilsætte lidt mindre Epres. Jeg går egentlig ind bare fuldstændig og holder det, som det er anbefalet, men man må gerne tilsætte mindre. Men jeg oplever ikke, at den bliver tyndere. Det, som jeg oplever i alle mine blegninger, det er, når de står over tid, så begynder de at få den der lidt luftige, gooey konsistens, og så er det, at den lige skal ind og røres igen. Og sådan er det jo i en iltningsproces, så det er det, jeg oplever. Men det har ikke noget med Epres at gøre. Det er simpelthen kemien i sig selv. Yes. Og igen skal man heller ikke være bange for, om man bruger en lille smule ekstra. Nej. Fordi den jo er syrefri, og ikke hæmmer vores pH-værdi på kemien. Så den går jo på ingen måde ind og ændrer lysningsprocessen. Nej. Den ændrer ikke indvirkningstiden. Nej. I får det samme flotte, klare, lyse resultat, eller intensitet på en permanent farve. Fuldstændig. Så som Erik han sagde, der sker heller ikke noget ved, at man lige kommer til at tilføre et halvt til et helt pump ekstra. Og jeg synes bestemt heller ikke på konsistensen. Fordi man står jo lidt det her med, at jeg har 50 gram farve nu, og det er jo egentlig 3-ish pump. Jamen, om man tager 3 og et skud eller 4, det er altså lige godt. Og det er ikke... Jeg synes også. Så det er ikke heller ikke, fordi man skal være fuldstændig patent med blandingsforholdene. Nej. Helt enig. Så den påvirker ikke indvirkningstiden overhovedet. Men det vil den jo gøre, hvis vi har haft syre. Og det her, det er jo den eneste, der er lavet i verden, bondbælter, reparerer svovlbrugerne, der ikke indeholder syre. Og det er jo derfor, at det her produkt er så unikt. Fordi selvom vi kommer til at bruge lidt mere af det her, så hæmmer den på ingen måde kemien. Lige præcis. Ja. Så var der lige et spørgsmål i forhold til svømmehallen. Ja. Nu skal jeg lige se, hvor vi var henne. Den var der. Er det en idé at bruge efter svømmehallen? Absolut. Ja, det vil være konge at smide denne her spray med i svømmetasken, fordi er der noget, der er rigtig hårdt ved håret, så er det klor. Så det der med at spraye den i som en leave-in spray efter svømmehallen, det vil være konge. Og der kan man jo selv bestemme, om man giver den gas og giver den altså som en ultra tæt kur, hvor vi går ind og gennemfugter det hele, sætter op i en knold og vasker det dagen efter, eller man simpelthen går ind og siger, okay, jeg har svømmet, jeg har vasket hår med shampoo, afsluttet med conditioner, og nu sprayer jeg håret som en leave-in spray, og så lader jeg det lufttør eller fyndtør. Det vil være så godt at gøre. Absolut. Og faktisk lige det spørgsmål. Erik selv, vi havde på her, founderen her, Erik Presley, han er faktisk en, der svømmer rigtig meget. Kunne du se det på ham? Nej. Jeg har kun set ham her. Du har ikke set det full body. Men han fortalte faktisk, at han svømmer rigtig meget, og elsker også at bruge Epres, og specielt jo, hvis man ikke på den måde har hovedet under vand, eller som han svømmer også med en badehætte. Og jeg har ham i speedo lige nu. Du har allerede set ham. Men hvor han siger, at det er jo fantastisk også at spraye i eller påføre inden, altså homekittet her, inden jeg går ind i svømmehallen. Og netop også det her med, at vi er i de her, den atmosfære, der er inde i svømmehallen. Så han brugte ekstremt udtørrende. Meget, meget udtørrende. Og jeg har både prøvet det i mit eget hår, både med og uden extensions også, hvor man jo bare ved, det er bare hårdt ved det. Lige præcis. Og han siger, det er fantastisk også på den måde. Ja. Så tænk også både steppet inden, man går ud i vandet, og lige vende steppet bagefter. Man kan simpelthen ikke bruge den forkert, uanset om det er frem eller tilbage, eller op og ned. Ja. Yes. Der kommer lige et spørgsmål her, om salonkuren, om den er 10 gange mere effektiv end homekittet. Det som det er ingredienslisten på de her 2 banditter er nøjagtigt det samme. Når det så er sagt, så er salondelen mere intensiv, og det er jo fordi, den er beregnet til at blive blandet i kemi. Og når vi blander i kemi, så går vi ind og ødelægger mange flere svovlbrugere, som vi skal relinke, end dem vi har derhjemme. Så ingredienslisten er det samme. Vi har flere muskler i salondelen, og
Når jeg bruger hjemmekittet, så tilsætter jeg 1 ampul til vand, og det er altså svarende til 1/10. Så det var den måde, jeg forklarede det på. Men super, super godt spørgsmål. Yes. Så nej, ikke 10 gange mere effektiv på nogen måde. Det er simpelthen skabt efter det, vi udsætter håret for. Og kemien er jo i salonen. Ja, det gør de helst ikke hjemme. Men hjemme er det varmen, miljøpåvirkningerne, slitage ved at frisere håret og børste og alle de her ting. Håndklæde, tørre det osv. Det er det, den her virkelig til højde for. Ja. Så er der lige et spørgsmål fra Heidi, om man skal vaske håret, eller man kan nøjes med at skylle hjemmekittet ud. Man må gerne nøjes med at skylle det ud. Grunden til, at vi siger at vaske, det er fordi, at Epres er udviklet til at komme på det tørre beskidte hår, så derfor så vil det give mening. Spraye håret ind, lad den sidde 10 minutter eller længere. Den må sidde fra nu af indtil stiller træskoen. Der er ikke nogen stopklods tidspunkt på det. Når den har siddet, så går I i bad og vasker med shampoo conditioner. Så nej, den skal ikke vaskes ud. Den kan sagtens nøjes med bare at blive skyllet ud. Det er simpelthen bare, fordi den er påtænkt ind i de her travle hverdage, vi har, hvor tingene bare skal gå hurtigt. Mega gode spørgsmål. Vi hopper lige videre i slidesene. Sådan der. Så er vi altså kommet til hjemmekittet. Så måden man gør det på, man tager, når man køber et hjemmekit, så får man jo denne her spray, og man får 2 ampuller. I den her fine æske. Yes. Og de 2 ampuller, i 1 ampul, der er der til 4 til 6 behandlinger. Så når jeg hælder ampullen i og fylder op med vand, ryster sammen, så har jeg 4 til 6 behandlinger. Så man skal altså ikke bruge det hele på én gang, det må man gerne, så har man virkelig været grundig. Men 4 til 6 behandlinger. I mit lange hår, jeg har også extensions i, der vil jeg sige 4 behandlinger. Yeah. Og fordi der er 2 ampuller i et hjemmekit, så svarer det til 2 til 3 måneders forbrug, så det passer med, når kunden kommer ned til mig i salonen igen, så skal hun altså ikke købe et hjemmekit mere. Så køber hun et refill kit, og et refill kit består af 2 af de her ampuller, som hun køber med hjem. Så det vil sige, at første gang, så er hendes pris vejledende 4,99, og når hun så igen kommer ned i salonen, så er hendes refill kit 3,49. Så jeg synes, det er super smart og bæredygtigt. Vi har ikke flere produkter, der hele tiden skal køles i skralderen. Vi har altså virkelig, virkelig tænkt på den her CO2-positive del ved, at det er også nemmere at pakke og transportere, flyve med de her små refill kit. Og så ved jeg også, at Erik han brugte lidt over et år på at skabe den her fuldstændig geniale spray. Og er der noget, der er lækker ved den, så er det virkelig den der måde. Jeg ved ikke, om I kan se det på kamera, men den er simpelthen så lækker at anvende i håret. Så det er altså måden, man anvender, eller man mixer treatment på. Jeg inddeler håret, sprayer igennem, friserer igennem med en børste, og så knaller jeg det op i en knold eller flætning. Og så er det, at den som minimum skal sidde i 10 minutter, inden jeg går i bad og vasker med shampoo og conditioner. Vi anbefaler at anvende den minimum 1 gang om ugen. Jo flere gange I anvender den, jo mere genopbygning. Og det er så her, I skal gå ind og tipse jeres kunder til at forklare dem, jamen, hvordan er det, jeg kan bruge dem i forhold til min rutine. Er jeg typen, der løber en tur og så går i bad? Kom Epres i inden. Er jeg typen, der først vasker hår om morgenen, så spray den på, sov med den og vask. Jeg er typen, der altid glemmer at komme den på, inden jeg vasker, så derfor, når jeg kommer ud af bruseren og har det fugtige hår, så sprayer jeg den i som min leave-in, så kommer jeg mine krølleprodukter i, og så bliver Epres bare i håret. Når I bruger den som leave-in, så lad være med at give den lige så meget gas, som I vil gøre på en treatment. Fordi en treatment, den bliver jo vasket ud af håret. Så en leave-in, der bruger jeg i hvert fald kun halvt så mange pump. Der bruger jeg måske 5 pump til et langt og kraftigt hår. 4 til 6 skulle jeg til at sige. Ja. Hvor når jeg laver en decideret treatment, hvor jeg deler håret ind, der kan jeg godt bruge 10 pump. Ja. Yes. Den er også super genial at bruge som en børnespray, fordi den har den her lidt udfraserende effekt, og det er altså fordi det her flydende molekyle faktisk er bygget op af olie, så den har sådan den her lidt plejende følelse på håret, så det er altså også super, super godt lige at tænke med, måske til de her svømmepiger endda. Ja. Jeg tjekker lige for spørgsmål. Og det er et godt spørgsmål, Lisa. Kommer der flere produkter til? Shampoo, conditioner, leave-in? I don't know. Ja. Det første, det er, at Epres har skabt de her 2. That's it. Og så siger Signe, I skriver 2 til 3 måneders forbrug. Jeg fik at vide, at der er 8 ugers holdbarhed. Er det ændret? Det er der stadig. Yes, ja. Så holdbarheden, vil du snakke om den? Ja. Og det er
Jeg elsker dit spørgsmål, og det er fuldstændig rigtigt, du har hørt godt efter, hvem end du har fået det at vide af, at når vi ryster den her sammen, altså ampullen med vand, så kan vi garantere 2 måneder med fuld holdbarhed, altså den fuldbyrdige effekt på håret. Og så man kan sige, det gør i hvert fald, at har man et lidt kortere hår, hvor man måske har lige til 6-7 gange i osv., så har man stadigvæk mulighed for at bruge det også på den måde. Men 8 uger, ja, der kan vi garantere den effekt, vi har brug for med HomeKittet. Jeg vil lige komme med en ting. Grunden til, at der ikke er længere holdbarhed, det er, at normalt, når man går ind og skaber produkter, så kommer man jo konserveringsmidler i. Ja. Og fordi Epres ikke er skabt med, hvad er det nu, den hedder? Quartz. Ja. Konserveringsmiddel, og det er faktisk fordi, den er ret slem på miljøpåvirkning, fordi den simpelthen sætter sig i vandrørene, og derfor også glider ud i verdenshavene, og er sådan ret tungt belastende. Så den indeholder altså ikke konservering. Det betyder, at når vi blander Epres med vand, det er faktisk vandet, der gør, at vores holdbarhed derfor ryger. Så det er altså ikke fordi, det på den måde bliver behandlet dårligere, det er simpelthen vandet, der gør, der påvirker kemien inde i flasken. Ja, super godt spørgsmål. Jeg glider videre. Så skal vi selvfølgelig også snakke Epres og krøller. Og det kan være alt fra permanente krøller til almindelige naturkrøller, alt midt imellem. Fordi vi har også fået rigtig mange spørgsmål på, hvad så med Epres og curly. Det er sådan, at Epres-molekylet, Epres-blandingen, den indeholder 1% alkohol, men den ene procent fordamper faktisk, når vi blander den med vand, hvilket betyder, at når vi hælder Epres herned i, så er der ikke længere alkohol i produktet, når det blandes med vand. Så derfor er der rigtig mange curly girls, som elsker at bruge Epres, og de gør nemlig ligesom mig, hvor de bruger den som en leave-in spray, simpelthen til at restyle krøllerne dagen derpå, eller simpelthen til at få denne her genopbyggende kur, som fortsætter og fortsætter og fortsætter, indtil håret bliver vasket næste gang. Så det kan vi absolut anbefale. Og selvfølgelig også uden silikone. Vigtigt. Som jo også er en vigtig ting for de her curly girls, ikke? Ingen silikone, det er rigtigt. Og selvfølgelig er Epres også godkendt til grøn salon. Ja. Nå, så fordelene i salonen, bare lige for at riste op, for vi har faktisk været igennem det. Men fordi Epres er syrefri, så påvirker den, det er altså her vi snakker, så påvirker den altså ikke pH-værdien. Og når vi snakker pH-værdi, så snakker vi om, at når vi sænker pH-værdien, hvis der indeholder syre, så går vi ind og sænker lysningsprocessen. Det vil sige, at vi kan godt få de der lidt isbjørnerøv-agtige reflekser. Vi skal derfor forlænge trækketiden, eller gå op i bejse, eller tilføre varme. Det behøver vi altså ikke med Epres, fordi den er fuldstændig uden syre. Så der sker altså ikke noget, uanset hvordan I mixer den. Derudover, så er den selvfølgelig silikonefri. Fantastisk til curly girls, fantastisk til alle os andre, og derudover så er den altså også fantastisk til extensions. Quartzfri, det var det her konserveringsmiddel, så der snakker vi altså bæredygtighed. Den er godkendt til grøn salon. Ja. Og det her mindre CO2-udslip, der er ved transporten, fordi den bliver lavet i de her små refill til vores hjemmekit, synes jeg jo også er super vigtigt at tænke på, og selvfølgelig også bæredygtigheden i, hvad er det, der bliver skyllet ud i vores vandrør og ned i havene. Det har Erik altså også taget med som en super stor del af det, og det kan han selvfølgelig også, fordi det han ligesom var med til at skabe for 10 år siden, det er der er jo sket sindssygt meget i revolutionen af hele hårplejebranchen og alle de her ingredienser, vi vælger at bruge, så han har jo selvfølgelig også haft mulighed for at opgradere på sindssygt mange vigtige parametre, som for eksempel bæredygtighed. Så er der intet step 2. Så det betyder, at I skal ikke bruge ekstra tid hen ved vasken. I kan vælge at bruge tiden, hvor I bruger sprayen direkte på kunden, mens hun sidder med farve i håret. I har selvfølgelig blandet Epres i jeres farve, men der er altså ikke noget step 2, hvilket vil sige, I bruger ikke 10-15 minutter hen ved vasken, som I skal lægge oven i prisen. Der er jo ikke nogen, der siger, at I skal pille den pris af nogen steder, men I får bare en højere omsætning. Og så det her og det er med... jo også det her med tiden. Ja, og tid er jo penge. Og tid er, det tror jeg alle sammen vi genkender, det er det vi ikke har nok af altid. Ja. Så det der med, når kunden ikke har booket det her i sin farve på forhånd, jamen det tager jo ikke ekstra tid. Nej. Og det som jeg også elsker som salon, det er at når jeg bestiller Epres salonproduktet, så er der kun ét produkt. Så jeg er ikke nødsat til at skulle købe en hel pakke. Jeg køber kun det, jeg har brug for, så der er intet spild. Vi kommer tilbage på priserne i næste slide. Det her med, det selvfølgelig er et salon-only produkt.
I finder det ikke nogen andre steder. Det er hos os frisører. Det er os, der giver vejledning. Det er os, der sælger produktet, og det er hos os, de køber produktet. I love it. Ja. Bum. Bum. Det er da også skrevet med stort. Bum. Ja. Ja, det er så godt. Yes. Jeg har gjort det i salongen, at jeg har hævet mine klippepriser med 15-20 kroner måske, fordi jeg på den måde anvender Epres, hvor jeg sprayer på håret, når jeg er færdig med at vaske. Så bruger jeg den simpelthen som en leave-in spray, og det er for, at kunderne lige på den måde kan mærke Epres i håret. Det er en super nem måde at sælge mere Epres på. Jeg har også selvfølgelig været inde og hæve mine farvepriser, fordi de får denne her Born Building teknologi direkte ned i farven. Jeg har en meget højere omsætning, fordi jeg har hævet de her 150-200. Det er jo meget individuelt, hvad man hæver dem med. Men i og med, at den koster mig 15 kroner at komme ned i, lad os sige, at jeg er hen og blande 5 gange, så har jeg stadigvæk fået en vanvittig høj fortjeneste. Og det synes jeg jo også er super fedt. Så anvender jeg den inden eller efter reflekser, og selvfølgelig knalder jeg den direkte i min gloss for at få den her genopbyggende 2-i-1 treatment. Yes. Ja. Det var vist lige sådan kort ridset op her. Skal vi lige se, om der er kommet lidt mere her, lige inden vi slutter af? Ja, der står, Elisa spørger, om molekylet er patenteret. Ja, det er patenteret. Ja, yes. Det har vi faktisk ikke fået slået, men det er patenteret. Det er meget, meget vigtigt. Ja. Yes, det er patenteret 1.000.000%, og hvis I går ind på Epres Beauty inde på Instagram, så kan I finde masser af materiale derinde. Ja. Så det er super, super vigtigt, også netop som du skriver, Elisa, i forhold til markedsføring, at det er et patenteret molekyl, det er det. Og jeg synes jo også markedsføringsmæssigt at gå ind og sige, jamen prøv at høre, Eric Presley, som jo er videnskabsmanden bag det, der revolutionerede hårplejebranchen for 10 år siden. Har skabt bodybuilder-kategorien. Ja, han var netop, han skabte bodybuilder-kategorien, lige præcis. Og jeg kommer selvfølgelig også til at lave en masse videoer og tips og tricks inde på de sociale medier. Så jeg er der i hvert fald også til at booste det. Ja. Så Marianne, så ordet dit. Ja, nu får jeg lige de sidste 2-3 minutter her, kan jeg se. Det er fantastisk. Og nu sidder der sikkert nogen derude, som er allerede blevet forelsket, som vi blev, og har lyst til at komme i gang med at prøve det her Epres, både på jer selv, men selvfølgelig også alle jeres kunder, og fordi I ønsker at sende kunder ud af døren med det sundeste, stærkeste, mest glantfulde og smidige hår. Og der har vi jo lavet sådan 2 ganske små startkits, startpakker her, hvor man kan komme i gang med et startpakke med et produkt, eller et styks af vores salon size her, vores Bond Repair Treatment, og 6 styks af HomeKittet, som de jo køber første gang, og så efterfølgende, efter de her cirka op mod 3 måneder, så kommer kunden og skal have refilled, og der får I også 6 styks med. Udover det er der selvfølgelig lavet en mega lækker kundebrochure på det her. Så de her virkelig fine brochurer, jeg synes vi har fået lavet, fortæller selvfølgelig lidt om Eric Presley, så de forstår det her, det er ikke rent for sjov, det er ikke bare lige en eller anden tilfældig, der har skabt det her. Egenskaber, anvendelse og virkning på et sprog, kunderne kan forstå, 100%, og så selvfølgelig stepsene, hvordan de anvender det. Så endelig få sendt de her med hjem, både på de nysgerrige kunder, og selvfølgelig også de kunder, der køber det hos jer. At så får de al den viden, de skal bruge, og bliver også gjort endnu mere kloge, måske end de kan nå den dag, I har kunden i stolen. Det er startpakke 1, og så har vi også lavet et lidt mindre kit på en startpakke 2, hvor det er 1 stykke salon size og 3 HomeKit og 3 refiler. Treatment her på salonen, altså det professionelle produkt her, koster vejledende 7,99 på de her 325 ml, og til cirka 80 farvebehandlinger. Og husk, intet step 2, så I har det hele kun i den her ene step. Så har vi HomeKittet, som koster 2,49 ind for jer, vejledende ud 4,99, og refilerne 175 og indpriser og udsalgspris 3,49. Så kører vi simpelthen fast for, at det er ens for alle, uanset om man er en stor eller lille salon. Så har vi simpelthen lavet den her måde, I kan købe Epres hjem på med en 5+1. Det vil sige, på de 3 produkter, egentlig 2 jo, men på de 3 muligheder, I har, salonproduktet, HomeKittet og refilsættet,
er der altid 5+1. Det vil sige, I køber 5 og får det 6. gratis. Så det synes jeg jo... Det elsker jeg virkelig, fordi når man står som enkeltmandsvirksomhed og ringer ind og siger, kan du give lidt rabat? Nej, hvis du køber for mere, jamen jeg har ikke lige råd til at lægge 20.000. Så det her med, at man kan få en startpakke enten for 1.800 eller 2.600, og så efterfølgende kan ringe ind og få 5+1. I love it. Ja. Det fungerer super godt. Præcis. Ja. Så skulle det her, skal vi tage det sidste slide? Ja, lad os lige tage det sidste slide. Noget for dig. Og jeg ved også, der sidder nogen, som allerede er smaskforelsket, og det er jeg heller ikke bange for, I resterende ikke vil blive. Så har I selvfølgelig mulighed for, at vi kan sende det her ud allerede i morgen, så I kan nå at få det her allerede i weekenden og komme i gang med EPRE. Så nummeret er her til kundeservice, hvis I vil ringe og bestille et startkit på EPRE, så er nummeret 70 22 33 54, og I er selvfølgelig også meget velkommen til at kontakte mig, både med bestillinger og spørgsmål osv. på mit nummer 60 71 83 93. Så vi står klar til alle jer, der nu skal have EPRE i hænderne og forkæle både jer selv og jeres kunder med verdens vildeste båndbilleder-teknologi. Så kan vi pakke det allerede i morgen, så I kan nå at have det fredag og komme i gang. Det lyder som om, at Marianne, hun står derhjemme og pakker. Det gør hun altså ikke. Vi hjælper til i det her firma, hvor man kan, ikke? Men, jeg vil i hvert fald bare sige, at fordi at startpakken er så billig, så er det faktisk også en fed måde at få testet, altså få mærket efter. Det var faktisk det, der startede det for mig. Og jeg vil også sige, hvis I er nysgerrige og godt sådan kunne tænke jer at se noget mere markedsføring på det, så hop ind på Instagram på eprebeauty.dk eller på EPRE Beauty, og selvfølgelig også Pack Nordic. Jeg har skrevet alle 3 sider på slidet her, og så vil vi bare sige tusind tak for i aften, og tak for alle de fantastiske spørgsmål. Hvor er det fedt, at I er så skarpe til at få fyret nogle spørgsmål af, og er så interesseret. Og til dem af jer, der er med helt til nu, der vil jeg bare sige tak for tiden. Altså fedt, at I vil bruge en time sammen med os. Kurset her bliver selvfølgelig optaget og sendt ud på mail, hvis I gerne vil gense det. Men i hvert fald, tak fordi I så med. Det har virkelig tak for nu, og vi glæder os til at se meget mere til jer derude. Ja. Så godt, når I kommer så langt, og held og lykke med EPRE. Ja. Vi ses. God aften. Hej. Hej hej.